pirouetter, den har virkelig masser af kvalitet. Det, som Dennis han kommenterede på, det var Europamesterskabet i Riesenbæk, og der blev parret her nummer 10, så det var vi super stolte af. Og lige nu, der ligger de nummer 20 på verdensranglisten. De har været helt nede på en, tror jeg, 12. plads, men det har også det, der gør med, hvor mange stævner man starter. Så når man både skal være aktiv avlshæng, så er det ikke så nemt at ride mange stævner, så vi prøver at passe godt på ham. Det er bare et par, man altid ser flot ridning fra. Nu ser jeg jo også tit på opvarmningen og træningerne, når vi kommer afsted til stævner, og det er altid en hest, som virker til at lade sig ride. Det er altid en fornøjelse at se lidt behind the scene også, fordi en ting er, at vi har set ham, eller parret her, præstere top, når de er på banen. Men jeg synes også, som rytter og som jo rytterkollega også, er det fantastisk at se en hest, der kan trænes på en fed måde og lade sig ride hver evig eneste ridetur. Det betyder virkelig, virkelig meget, synes jeg. Men jeg tænker, at vi får lov at se den lidt her og får lov at se den lidt i lidt forskellige Grand Prix-øvelser. Og så tænker jeg, sådan det er jo vil være spændende at høre fra Katrines vinkel af, hvordan hun ser det. Men jeg synes også, at det kunne være sjovt at høre, hvilke hopper, Lone, du tænker, den passer godt til. Fordi det er jo altid sådan, at som vi også snakkede om før, men du må også have en idé om, hvad for nogle hopper efterhånden, at den her hængel altså, er man kan sige, til. Han har jo tre super, super gangarter. Han er fantastisk smidig og elastisk, og han har rigtig, rigtig nemt at lave samlende arbejde. Men han har jo ikke verdens længste ben, og han er heller ikke den mest moderne type. Så hvis man har en hest, som for eksempel Elfentraum, vi så den store, langbenede fyrstenballhoppe, så synes jeg jo, det er et virkelig godt match, fordi så får man ædelhed, og så får man noget mere smidighed og endnu mere gangarter, og man får så en hest, der kan noget. Ja. Ja, det er bare lige sådan en overgang der. Altså, husk lige at nyde at se en hest, der laver det her passagearbejde. Det er virkelig godt at se. Man er godt klappe, når man ser noget, Og jeg synes jo også, det man ser her, det er jo virkelig også en hest, der har nemt ved arbejdet. Altså har nemt ved at ligesom tage arbejdet. Det er en stærk hest, man står ikke og tænker, det var virkelig hårdt for den at gå den korte side derop. Nej, det var egentlig ret nemt for den. Og det er jo også, det tegner jo også lidt på, at der er et virkelig godt fundament i den her hest her. Jeg tænker også lidt som Lone var inde på, at den havde måske ikke de længste ben, men i dag skal vi også passe på, at vi ikke får vores avl, jeg må tage den på egen regning her, men at vi ikke får lavet dem for højstillet, fordi det er altså svært at få balance i meget smalle, høje heste. Så jeg vil sige, vi må også godt gå lidt den anden vej og ligesom få nogle heste, der har måske lidt mere et ben i hver hjørne, og er lidt tættere ved jorden, men kan holde til det, vores arbejde. Fordi hvis vi får dem for højt stillet, jamen så bliver det lidt svært. Og det koster mere for dem. Man skal også tænke på, at en ting er, at rejsen mod Grand Prix, som den her equipage har gjort fantastisk, men så vil man jo også gerne holde dem sunde, når man så endelig når dertil. Det er jo ikke enhver hest, der når hele vejen til Grand Prix, og dem, der så når dertil, vil man jo rigtig gerne have, bliver der i mange år, fordi det kræver jo nærmest et helt menneskeliv og lave en hest til det her niveau, så som Dennis siger, få lavet nogle heste med et fundament, hvor arbejdet ikke koster så meget, så man for tidligt retter ind i skader, hvad der skal komme, fordi at det er for tøft for dem at trække det op af hatten.
Ja, det er flot det her. Super. Det er super kvalitet, noget som man også lægger mærke til her med sådan noget som serien. Det er jo hvor lige de er, hvor gennemsprunget de er til begge sider. Jeg synes, jeg kan ikke se, at der er et af dem, der er mere eller mindre. Jeg synes alle sammen, de er flot gennemsprunget, de er store chancemangeren på dem, og de er lige, og hun kan placere hesten fint derude. Og den lige igen her, og den bliver ved med at springe igennem. Og se hvor små hjælpere, ikke? Det er virkelig en fornøjelse. Altså, det er ikke alt for dårligt, det der. Det er ret godt. Wow. Tusind tak, Isabel. Isabel er heldigvis fra Norge, så vi kan tale sammen. Vi forstår det meste. Så altid super rørende og bevægende at se dit dygtige, dygtige arbejde. Så vi har også Kristin. Hun skal også lige komme herind, fordi at Kristin, det er hende, der sørger for, at alt omkring Total Hope, det er bare topspiller. Og så har vi også blomster og chokolade til mine tre dygtige kommentatorer, så I skal også komme herind. Og så, når jeg lige får overrakt blomsterne, så skal vi have alle vores hjælpere ind, og så tusind tak til alle de gode mennesker, også nede fra Tyskland, som er kommet herop for at hjælpe os. He looks ready, huh? Super. Så jeg har fået sådan nogle blomsterpiger og blomsterdiddle. Ikke damerne først, nej. Åh, nej. Nu kunne jeg godt have sagt noget sjovt, men det gør jeg ikke. Vi er samme høje. Har du sagt samme høje? Tak. Kan I help? Tusind tak. Wow. Nu bliver den vild. Tak. Så I to, så er der en til hver. Så Kristin, du har... Kan I ikke give alle de her fantastiske mennesker en kæmpe, kæmpe hånd?
er meget velkomne til at gå i stallen og ja, se jer omkring og spørge, hvis I har spørgsmål, eller ja, bare vi kan få en god snak om alting og heste. Tak.